Hello, me too. Men det kan godt være, at lyden er lidt dårligt, men okay. Men jeg har fået pas på krydsjak. Undskyld, det skrætter lidt. Men det er meget skønt skyld. Men ja, jeg vil spille 150 kroner. Og her er det. Deus. Deus. X. Human Revolution. Limited Edition. Rigtig godt spil. Jeg har prøvet det før, men det var kun hjemme med en ven. Fordi jeg består sin kæreste. Han er meget rigtig god spilletype. Spiller meget Crisbox og sådan noget der. Han sagde det rigtig godt, og så tænkte jeg har fået nyt tv. Jeg har fået nyt tv, yeah. Og vi ser ikke lige nu, fordi jeg er mega rodet derovre, og ja. Men det kommer der en setup video, når jeg runder til 70 subs. 70 subs setup video, så ved I det. Der vil der komme en video hele mit værelse setup. Derfor jeg ved, den her hedder, den her hedder, den der hedder, og alle de andre ting, den her hedder, og sådan lidt forskelligt. Så er så mange ting. Årh, det kan jeg bare, hvad hedder. Men den er også altså ikke nu. Så under jeg ikke gør det. Sorry. Fordi jeg er jeg har ikke den med strøm på. Tror jeg. Nej, det skal ikke nu ud. Men jeg fik spiller 150 kroner. Rigtig billigt, for det er limited edition. Og det er jo så, tror det har været ude i hvad? Godt, det er halvt år nu. Halvt år, og det er så billigt. Så det er da bare fedt. Ja. Men det er vel for post nummer 1, og jeg håber, I tager, som jeg efterligner Robin Kaya. Fordi det vil gøre jeg ikke. Det, han har selv sagt, at det er sjovt at se, når folk vil udpege deres post eller spil. Så det er så vil jeg lave en. I stedet så er jeg bare med at sige efterligner. Fordi jeg synes ikke selv efterligner. Farvel.